Så er vi på Barnes Hotel på Tau. Og lige deroppe der ligger junglen. Det blæser i dag. Og lidt overskyet er der også. Ned har morgenmad. Så godt nok lidt her. Det er en dejlig udsigt, man har til at spise morgenmad i. Det findes nok ikke meget flottere. Og der er bjergene bagved. Og junglen. Kommer de så på stand på deres forskellige køretøjer, og det er altså mest scooter, det bliver kørt. Knaller. Så Barnes Resorts. Ja. Sådan en lille pool, hvor de også dykker. Så jeg dykker certifikat. Misha! Hej Punky! Hej! Det er bagsiden af hotellet. Det ser ikke skide godt ud. Sådan er det jo. De er nogle rigtig roderøv, lige snart man kommer lidt væk fra hotelområderne. Alt muligt ligger svinet. Der er en kæmpe sten deroppe midt i det hele. Hurtigst det lige til at åbne op og fylde. Nå, så lang tid. Ja. Rigtig fin kiwi-træ her. Som I kan se. Jeg tror endda det er helt modne. Ja. Det er dem, der ødelægger os nattesøvn. De går og skrånjer. Nu vil de aftale med dem, at de skal holde kaj indtil vi står op. Hvis de ellers kan stå, hvad vi siger. De går åbenbart bare sådan frit rundt. Jeg kan se, der er også en stor flot hane der. Hold op, hvor en fin. De nye bare kan gå frit rundt. Hvor man rigtig kan se ind i junglen. Så er der sådan lige nogle få hus indimellem. Og en lille gedesti der, den prøver vi simpelthen at tage hjem af. Ja, der er også nogle hus deroppe.
tænker, hold nu op, mand. Hvis de måske så løs en valg, så var det jo helt ud. Men nå. Ja. Det kan være, de selv lagt på de 100.000 år. Ja, det kan man ikke vide. Det er rigtig fint, stor og flot, ikke også? Helt alt det grønne. Så går det altså bare nedad. Det er rart af. Ja, det gør altså. Det er rigtig godt til vores knæ. Tror vi nok. Så tror vi nok, vi er kommet i sådan lidt pænere villa-kvarter heroppe. Sådan lidt lidt i udkanten af junglen. Det ser virkelig fint og ordentligt ud her. Det gør det. Der er ikke noget roderi eller noget. Så der går jeg ned og går Svend. Altså, det går op og ned hele tiden. Og nu kan vi se havet også. Det er jo rart at vide, at vandet bliver genbrugt. Uanset om det er nok så beskidt til at lave sådan nogle fine områder her. Så det er åbenbart også noget, der hører til hotellet, tror jeg faktisk. Så det er rigtig flot. Prøv at se, det er lejligheder, der er der, Svend. Ej, hvor er det fint. Hva? Jeg tror også, det er noget, der hører til det hotel her, vi bor på. Ja. Ja, det er det godt nok flot. Nå, men det er jo der, vi spiser morgenmad nede bagved. Det ligger lige dernede. Så jeg se. Ja, det er. Så. Ja. Så Svend, så er han klar til, at han skal ud og dykke. Jeg tror, far han er klar til at skal på dykkerkursus. Med Henriks dykkerbriller. Ja, du sidder også helt andet, men du, du ligner faktisk en kineser. Du skal jo også indstille den efter dit hoved. Jo. Kan det? Hej mor. Ja da. Men altså, jeg har jo fået at vide, man skal også huske, når man dykker, ikke? Man dykker længere ned, så skal man huske, at man regulerer sin maske ved at puste luft i, så den ikke trykker for hårdt ind mod øjnene. Nå. Du får ind med at få det, der hedder black eyes, hvis det er sådan, hvor dine øjne de bliver helt sorte i på grund af tryk. Men så hvis du, og hvor langt ned er det? Ja, jeg tror bare, det er, hvis du ikke kunne regulere lortet. Men altså, er det 2 meter ned, eller? Nej, jeg tror det er, når du er under 5 eller sådan noget. Ja, men det er også svært at komme under 5, når vi... Ja, fri dykker. Ja, det kommer vi. Så skal der i hvert fald hjælpemidler på. Så skal du have svømmefødder. Ja. Eller en motor. Ja. Jeg tror lige at udvide dem her lidt. Men det synes jeg også, hvis man bare svømmer sådan lidt blød, så kan man godt mærke det i hovedet. Og så skal man puste ud med næsen, eller hvad siger du? Ja, så puster du bare lidt luft ind i masken. Ja, men det, ja. Ja, det er den restaurant, Henrik han plejer at spise frokost på. Så her kan man få alt godt. De laver en rigtig god suppe her. Så Henrik han synes, vi skulle ind og smage. Henriks suppe, det er sådan noget med blandet kød og fisk og lidt af hver. Lidt rejer, Ja, noget sprutte, ja, også der syltesprut, ja, alt muligt. ja. Og det er sådan, der er en dansk mand, der ejer restauranten. Og hans kone, ja, som skal have en lille baby nu her engang. Har baby. Nå, I har lige fået barn. Nej, ikke lige. Nå. Barn der er så høj. Nå, okay. Jeg har også nogle søde hunde. Nå, Anders, nu kun var dig, mangler på mad. Ja. Lige pludselig så er der... Hvor var det, du skulle have? Med svin. Suppe med svin, ja. Sådan med griseri. Smager det godt, Svend? Ja. Nå. Godt. Hvor er de siger, det er henne, det her? Hvad hedder det? Ja, hvad hedder viewpointet heroppe? Mango Viewpoint. Mange? Nej. Jo, var det ikke? Nej, det var den anden. Nå. Okay. Mango Viewpoint. Ja, det er den anden side. Nå. This is the view bar. The view bar. View bar, yes. Not the viewpoint. No. We went down. Det er den anden vej. I don't end by far. First right, down the hill, first right. Ja, ja. All right.
It's free. You got ticket. Yeah. Ah, okay, so we go down here? Yeah, first right. And then Ja. okay, thank you. Hello, little Ryu. Are you a fox? Are you a fox? Fox dog. What does the fox? Jeg kan overhovedet ikke se, hvad jeg filmer. Men nå, sådan er det. Og det er ned et eller andet sted, vi bor. Nu er det sådan lige lidt oversmidt. Det faktisk godt lave, det er lidt svært at se. Hvad? Tag lige et billede med mig, så kan jeg bruge det som ny. Det har jeg lige gjort. Hvad siger du, Henrik? At hvad? Et profilbillede Nå, til Facebook. ja. Ja, det der bagud. Kan jeg lige Ja. det? Hey mor, nu er det nu. Du kan lave den tatovering, du har snakket om. Wow. På Tav 2005. Du skal ikke falde ud over bare de stive ben der. Kan dig og Anders se? Ja, for fanden, de stive ben der. Du ikke falde ned over skrænten. Vi skal have en, der kan køre knaller den ned. Jamen nedad, det er sgu ikke noget problem. Det Jo, bare. det er lige så slemt. Der er ikke en grund til at tænde lortet. Bare trille. Ah. Der er masser af huller i vejen. Hvad siger du? Skal vi have en til det? Jamen, så melder jeg mig bare frivilligt. Til hvad? Jeg kører ned. Det er nemmere at køre ned, end det er at køre op. Ja. Nej, du skal blive rimelig glat, men du må ikke fart på. Nej, det må du sgu ikke. Ej, det er meget glat dernede af. Jeg lavede julespil opad, Ja. fordi jeg kunne simpelthen ikke få fart nok på. Var der nogle steder, du ikke kunne køre her til sidst? Og har vi så barns have, som vi går ned igennem. Så kommer ned til receptionen. Og nede i høje træer. Og så er der bare en sti, der går nedad. Der er vand, der render ind i midten af alle planterne. Derovre ligger receptionen. Og det er rigtig, rigtig idyllisk. Og det går svøm et eller andet sted. Så kommer vi ned til området, hvor der sker en hel masse. Hver aften så er der i hvert fald fuld speed på. Der har vi Svend henne. Det er en slags hotelindgang med nogle kæmpe kapper, der går herude foran. Og ellers så kører de rundt på scooter hernede på den lille smalle sti her. Og vandet det ligger lige ud til på højre side her. Det er så deres foretrukne køretøj hernede, når de flytter varer. En ordentlig stak kokosnød. Og ellers så ligger restauranter hele vejen hen. Nogle ser ud, og nogle ser ud af færdig ud. Men de ligger mange af dem ligger ud til vejen hen til havet. Det er lidt sådan lidt slags tempel eller fil her. Det er i hvert fald helt sikkert. Kongen han står der, ham har vi set, de går hen og bukker op og ved på. Lad os komme med taxibåd.
Ud af sangen, det der langt. Hallo! Nej. Det er rigtig fint der i den bugt der. De har lidt duer hernede. Lidt små duer. Når vagtgårdene broer. Så regner det lige igen tilfældigvis. Ikke så meget. Lidt gør det. Og nu har vi lige fået en plads herinde på en italiensk restaurant. Dolce Vita på Tau. Så her var lige ved at opgive den. Her så det fint ud. Og de har lige åbent, så det var heldigt, at det var begyndt at regne. Her sidder vi godt. Og bagved, det var det bjerg, vi var oppe på. Var det ikke sådan? Nej. Nå, var det længere inde? Jo, det er rigtigt, det er sgu. Jeg synes jeg nok, vi blev enige om, det var der var den hvide kant deroppe. Ja. Og så en lille ø, der ligger derovre, den skal vi over på en dag, har vi snakket om. Så skal vi lege sådan en longboat. Så er nogle der med de der lange stænger til. Der står så lige en statue af kongen. Og det ligger lidt forskelligt der, sætter noget lys og sådan nogle ting. Så er vi klar.